Vi skal have kigget lidt på vores kameraopsætning, og inden vi gør det, så synes jeg lige, at der er nogle ting, man skal gøre. Det er, at man har sit dagslyssystem her, man har sin nordpil eller sit kompas, det markerer man, højreklikker, og så siger man lige Hide Selection, sådan der. Derefter så kunne man tage sin Alt W for at få fire views, Ctrl A for at markere det hele, og så den her Zoom Extends All Selected. Sådan der. Den sidste ting, jeg synes, man skal arbejde med, det er her, der har man sit grid. Og det kan godt være lidt irriterende at arbejde med i baggrunden, men der kan man ved at trykke G i det pågældende view, fjerne det. Det vi så skal nu, det er, at vi skal have placeret et kamera indenfor, så vi kan lave et interiørbillede. Det jeg vil gøre, jeg vil zoome ind her, men jeg vil ikke vil have nogen maksimere dette view, fordi jeg ønsker hele tiden at kunne følge med, hvor i befinder jeg mig med mit view. Under fanbladet Create, under det der hedder Cameras, der har man to typer kamera. Man har sit target kamera, som er et kamera med et retningspunkt, og så har man sit free kamera her, og det er et kamera uden retningspunkt. Et kamera uden retningspunkt er ekstremt svært at styre, så jeg vil anbefale, at man som udgangspunkt benytter sig af target kamera. Når man har trykket target kamera, så kan man stille sig i det pågældende rum, eller zoome ind på det i hvert fald. Og det jeg vil gøre her nu, det er, at jeg vil stille mig herover, så jeg trykker en gang med venstre musetast, og så zoomer jeg ud og trækker den hen i den vinkel, som jeg nu ønsker, at det skal være i. Efterfølgende giver jeg slip med venstre musetast. Jeg kan så se på mit front view her, at mit view eller mit kamera, det sidder helt nede i gulvhøjden i stueplanen, og jeg ønsker egentlig, at den skal være på første salen. Men inden at jeg begynder at ændre i mine indstillinger af kamera, så synes jeg, at jeg skal ændre det således, at det hedder kamera 1 i stedet for kamera 001. Man kunne også give det nogle forskellige rumbetegnelser, således at man hele tiden kan orientere sig, hvor man befinder sig i bygningen. Men når man har gjort det, så kan man sige, man lige højreklikker en gang og vælge den, der hedder Move. Herefter så kan jeg trække mit kamera op, men hvor jeg hele tiden kan se, hvor at jeg har mit objekt. Det der så er nu, det er, at mit target herude, det har ikke flyttet sig. Og det er fordi, at mit target, det er et fastlåst punkt. Måden jeg flytter det target her på, det er ved at have markeret mit kamera, så kan jeg højreklik, og så kommer jeg ind i det, der hedder min quad menu. Her kan jeg vælge det, der hedder Select Camera Target, sådan her, hvorefter den skifter sig herude og tager fat i min target ende. Det skal dog lige siges, at man skal lige huske at have aktiveret Move, ellers så flytter target sig ikke. Men så kan jeg simpelthen tage fat i den, ligesom jeg lige gjorde med kameraet, og så kan jeg trække den op eller ned. Og en god idé er, at alle de views, man tager nede på stueplan, der vil man sådan set kunne, nu markerer vi lige kameraet igen, sådan her, der vil man kunne se her nede i sit Z-koordinat, at lige nu der befinder jeg mig faktisk i en højde, der hedder 48,61 mm over mit nulpunkt. Så skal man jo kende, hvis man har sit nulpunkt her, som er overkant færdig gulv, og man siger, at hver etage er cirka 2500, jamen så kan man jo sige, at 2500 plus ens øjenhøjde, det vil være de små, jeg vil blive det bliver 32, det vil være 42. Så jeg kan i bund og grund sætte min højde her til 42, og så eventuelt lige select camera target, lige sænke den en lille smule, sådan så at man føler, at man kigger lige ud. Når man skifter imellem de forskellige views her nu, og jeg har valgt et objekt, hvis jeg så venstreklikker i mit top view herover for eksempel, så vil der ske det, at jeg vil give slip på mit objekt, eller jeg vil fremvælge, hvad jeg nu eventuelt måtte have valgt over i det andet view. Men ved at højreklikke, så har jeg mulighed for at fastholde det objekt, jeg har valgt, og så
fortsætte med at redigere. Nu er jeg i gang med at arbejde lidt med mit kamera, så jeg vælger lige at zoome ind her og vælge mit kamera der, således at det ikke er mit kamera target jeg arbejder med, men selve kameraet. Så gør jeg det nu, at jeg går herned i det view her, højreklikker her, cameras, og vælger camera 1. Nu står jeg inde i det view, som at jeg har her. Så kan jeg nu højreklikke og så sige select. Nu har jeg selected det kamera her. Så går jeg op i mit faneblad modify. Herinde i sin camera modify, der har jeg nogle forskellige ting. Her så har jeg angivet, at det er mit kamera. Det er mit kamera 1. Så herunder, der har jeg mine parametre. Et kamera kan have forskellige wide-winkler, altså vidvinkler. Denne kan indstilles ved oprettelsen, eller man kan gøre det efterfølgende i vores modifier, som vi gør her nu. Hvis man kigger på den øverste del her, så står lens, og den angiver den vidvinkel i millimeter. Det vil sige, hvis jeg zoomer ind eller ud, så kan I se, hvordan min vidvinkel den forøger sig og formindsker sig. Man kan vælge en hvilken som helst vidvinkel målt i millimeter. Nedenunder her, der har vi vores FOV, som er Field of View, og derunder, der ses en masse forskellige standard, eller faste vidvinkler. Og ved at trykke på dem, jamen, så kan man jo se, hvordan ens model, den bliver større eller mindre. Og igen, det her, der er den langt tilbage. Der er den lidt længere fremme. Og det drejer sig også om at få et view, hvor ikke at det ser ud som det hele er forregnet. Nu når vi arbejder her med vores kamera, så kunne det godt være, at jeg sagde, at jeg kunne godt tænke mig at måske rykke mit kamera herover og så lidt mere over til venstre. Så kunne det godt være lidt irriterende, at hver gang jeg skal vælge noget herinde, så kommer jeg til at ramme noget af det andet. Så måden jeg gør det på, det er, at jeg går herop i min toolpalette og vælger filter, og så herunder der vælger jeg den der hedder cameras. Så er det sådan set kun mit kamera jeg kan markere, så kan jeg ikke markere noget som helst andet. Så kan jeg bare trykke på den, og så kan jeg højreklik og så sige move, og så kan jeg sådan set rykke den derhen, hvor jeg nu synes at jeg vil have den. Igen højreklik, select camera target, og jeg kunne godt tænke mig at den måske gik mere ud, sådan så vi kigger den mere ud af. Sådan der. Jeg klikker herover igen. Højreklikker. Siger, jeg kunne godt tænke mig, at det går måske en lille smule sådan der. Så har vi noget, der hedder vores clipping plan. Og jeg gør lige den lidt større, den her. Jeg højreklikker herinde. Siger select, så er jeg i mit select mode. Jeg går tilbage over min modify. Jeg har nogle forskellige muligheder her. Jeg har mit type, og i det tilfælde her er det et target kamera. Jeg kan ændre det til et frikamera, så har jeg ikke noget retningspunkt. Men igen, jeg anbefaler at man bruger et target cam. Det er altså noget nemmere at styre. Så har man noget hernede, der hedder Show Horizon. Hvis jeg siger Show Horizon, så vil jeg se, hvor min horisontlinje den er henne. Nedenunder det, Environment Range. Det er igen, hvad ønsker jeg at se? Hvor tæt på og hvor langt væk? Nedenunder det, der har vi det, der hedder Clipping Planes.
Og hvis jeg prøver at aktivere min clipping planes her nu, så vil jeg se, jeg kan se 1 mm. Og det er det, den klipper. Men vi kan prøve at tage 19.000 her. Så I ser, så klipper den derude, og så vi prøver lige at sige den her til 10.000. Så I ser, så ser jeg ud til 19.600, og jeg starter ved 10.000. Det der mit view, det klipper. Det kan man se her, den starter her, og den slutter der. Ah, det var måske ikke særlig hensigtsmæssigt. Så kunne det være, at jeg sagde, at jeg skulle starte ved 0. Det vil sige helt herinde. Og så ønskede jeg ikke, at den skulle rendere så meget her bagved. Jamen, så kunne jeg sige, at det var måske 15.000. Sådan der. Så klipper den lige på den anden side af mit view her. Og igen, så bruger jeg ikke en masse unødige kræfter på at generere. Hvis jeg for eksempel havde en bygning, der lå bagved her, jamen så skulle den kalkulere, hvad refleksionerne og sådan nogle ting vil være på den. Man har nogle andre ting hernede. Men igen, de ting kommer vi ikke ind her på nu, fordi det er altså lidt mere avanceret. Så har jeg nu opsat mit første kamera. Men hvis man kigger på det kamera her, eller det view her, så kan man godt se, at det er ligesom, den sådan krænger lidt. Altså, det er ikke et rigtigt view. Altså, hvis man ønsker, at det skal være aksonometrisk visning, så skal man vælge sit kamera igen. Højreklik. Og så skal man apply camera correction modifier. Sådan her. Hvorefter man ser, at det hele bliver mere lige. Det var opsætning af kamera, og vi er nu sådan set klar til at gå videre til Mr. Skyportal, for ligesom at vise, hvordan vi får lyset ind i bygningen.